Nej! Hvad laver du? Jeg flækkede den plade her. Nej! Du har lige stået slebet på, jeg ved ikke hvor længe. Nej, Gabber. På den lyse side, så har du en skabelon. Ja, den er nem at lave den her. Så kan jeg også lige lave den lidt mindre. Den var lige stor nok deroppe på siden. Nå, men det var da træls. Kent, hvad er du ved at bygge? Vi lige vil lave sådan en nummerplade ramme her, som jeg så lige har fået ødelagt. Så laver den lige igen. Du laver lige en ny. Ja, det er godt, vi har lidt endnu. Forleden, da vi var ved at filme, der var det jo ved at blive sent på aftenen, så vi fik ikke rigtig rundt rigtigt af. Vi sluttede af med at lave fældbånd, som jeg sagde var lidt for nemt. Og så fik jeg lov selv at bygge det. Men det har jeg også set. Ja. Men du synes ikke, det er så slemt? Man kan sagtens sætte fældbånd på. Man skal bare have lidt tålmodighed. Det er nu bare at få lavet den plade der, og så lad være med at flække den her gang. Jamen, skal vi ikke bare sige, at vi pakker ned, og så ses vi bare på GT? Det er en aftale. Er du klar? Jeg tror, det hjælper på det, ja. Lad os se, hvad han kan gøre ved den. Yes. Hvis han er her. Nu har vi da aftalt, hvem han skulle være. Hej. Han er hjemme. Nå, det var. Men vi er ekstremt spændt på, hvad du kan trække ud af vores shop. Ja, det er jo. Kan vi lave en konkurrence igen, hvem der giver pizza? Det kan vi godt. Jeg kan ikke huske, hvem der vandt sidste gang. Jeg kan godt huske, hvem der ikke vandt. Og det skal du huske, hvem der ikke vandt. Så holder kameraet. Nå. Lad os da se. Vi går op og får en fyret op. Jamen, vi finder lige nogle kort, så skriver vi lige på det, og så når vi er færdige, så kan vi gå ned og vende, og så kan vi gå på kontoret lige om lidt. Ja. Jamen, så fik vi den smidt op inde i det nye, fine rum her på Hyggen. Det ser bare godt ud. Det er jo lidt ligesom sidste gang. Vi har bare samlet den. Ja. Startet den op. Den har måske sammenlagt været startet i 10 minutter. Men vi havde også sådan lidt ligesom sidste gang, vi skulle finde ud af, hvad kan du egentlig trække ud af den? Hvordan gør du, når det er, som vi ligesom får lidt af det med? Jeg synes, vi lige skal starte den op, og så lige køre den godt varm, og så... Man kan også sige, at den skal jo også køres en lille smule til, før den bare får på munden, ikke? Så... Jamen, skal vi ikke rykke liv i den, og så tage den derfra? Der er hovedlys i. Den vil lige holde med at fuld gas på den. Men som sagt, så er det jo også bare det, kammeraterne er kommet med, der sidder i nu. Ja.
...118. Sidder der helt standard. Så det er nok godt nok. Det var vist godt nok lige... Jeg tror lige, vi starter i en 140. Kan vi bede om 140? Ja. Jeg tror måske, jeg taber den konkurrence. Jeg sidder også sådan. Vi har alt for tidlig tilkobling. Og nok højst sandsynligt ikke en eneste shimskive i den. Karburatormæssigt, der er vi i hvert fald ikke format eller noget, så der kan vi bare holde kniv på nu. Fordi koblingen kan du ikke... Ja, den er bare indgreb med det samme. Ja. Så. Men igen, det er også bare taget ud af kassen. Plukket i. Vi går i koblingen og vejen, og så... Ja, vi går i det hele dernede. Altså, jeg ved egentlig ikke, hvad I synes, men jeg synes, at det egentlig er meget flot. 19.7 på første. Ja, jeg skal bare ned og justere op helt. nej, du må ikke skrive på kortet. Ja, der er en dødsstraf for det. Du kan ikke gå ned og kigge. I won't just settle for being your friend. A broken bond is not too late to mend. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm cold. Men hvad er næste træk? Er det en anden fjeder, eller hvor er du hen nu? Ja, vi skal have den op i omdrejningen. Nu har vi rigelig fed blanding på den. Og det er fint nok. Og så tror jeg lige, den får lidt luft. Ja, lige lidt. When you feel it's hopeless, when you think that you've lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Men hvad starter vi med? Hvad er der ligesom sket indtil nu? Nu har vi jo ikke rigtig snakket så meget. Altså, vi startede helt fra starten af bare med at køre, jo, som vi snakkede om. Og der var vi en 116 analyse, det er alt for lavt. Alt for lavt. Og nu er vi helt oppe i en 145. Ja. Og vi kører lige på den tykke side nu. Vi har sat flere shimskiver i. Og vi har skiftet trykfjeder 2 gange. Ja. Nej, 1 gang. 1 gang har vi skiftet trykfjeder, og vi har skiftet trimfjeder 1 gang. Ja, så shimset den. Ja. Så remmen ligger helt ude i skiveren. Så det vi er i nu, det er, at vi skal prøve at have tungere ruller i. Ja. For at få den til at slippe nogle omdrejninger igen. Lige præcis. Okay. Hvor ligger vi med hyper? Den blå, det var den allerførste lok, vi lavede på den. Hvor du kan se koblingen, den var bare helt død. Og den grønne, nu skal jeg lige prøve at se. Det er den, vi har nu, hvor vi har fået lidt mere linjer og omdrejninger på den. Og det var her før med trykfjeren. Det var ligesom om, at den mistede, kraften på selve remmeskiven, at den ikke kunne holde den, fordi motoren egentlig, den er jo ret stærk. Vi er over 20 heste i de grove træk, ikke? Ja. Så vi skulle have en lidt strammere fjeder i, og nu skal vi nå op i ruller. Så jeg tror, det bliver pis godt der. Kanon. Kend. We rise up from the dust and clean my throat. Nå, men bedst som jeg var i gang med at pakke kameraer sammen, så tog Kend og GT lige en vanvittig beslutning.
Da vi samlede motoren, da vi skulle squeeze den, der gjorde vi det sådan til den gode side, for at være god ved den. Til omkring de der 0,60, ikke? Ja, GT mener, at den kan gå helt ned i 0,45. Og det har meget at sige, om den er en eller anden. Ja. Og vi er ikke helt tilfredse med det, den ligger. Vi havde nok drømt om lige lidt mere, så nu gør vi lige det sidste, selvom at faktisk er ved at være lidt små sent. Det skal ikke hedde sig, at vi ikke har prøvet. Nej. Nu prøver vi. Så Kent han fandt lige topnøgletættet frem, og nu vi vender lige tilbage, når det her lige er skiftet. Stay tuned, motherfuckers! A few moments later. Hvad skete der, Kent? Det er bare lige en udstykningsfjeder, der sprang. Det går sgu ikke. We rise up from the dust and clean our throat. We rise up from the dust and clean our throat. Så er der over med strabasserne, drenge. Vi har godt nok rullet meget. Vi har rullet rigtig meget. Det er virkelig drillet med at få den til at, altså for at have en ordentlig kurve. Og Ja. så, men jeg synes egentlig, det er blevet godt nok. Ja. Jeg synes, at vi kan godt være tilfredse med det. Normalt, hvis man skal ud til GT for eksempel og have rullet, så er det jo ikke sådan en Nej, det er ikke hjemme sådan ude en og hygge filme. aften ligesom i dag. Man kører selvfølgelig ud og afleverer sin maskine. Det aftaler man selvfølgelig med GT, og så ringer han, når den er færdig. Jeg kan lige så godt sige med det samme, vi er over det, som jeg gættede på. Om det er jeg glad for, at du siger, fordi det er det samme med mig. Så det er jeg egentlig glad for. Skal vi lige kigge, hvad den så endte med? Jamen, den højeste måling, vi endte med, det var 21,96. Og det synes jeg faktisk er rigtig fint. Vi har lidt på kurven her, men det skal siges, det er en ny kilerem, vi slås med og alt sådan noget der. Og vi har virkelig brugt lang tid på at finde den rigtige fjeder. Stigning på remskiver, shims, altså vi er jo helt nede i 0,5 mm ind, ud og alt det der hele tiden. Vi har jo taget den her bare samlet ud fra kassen af cylinder og alt det der. Der er ikke portet i noget eller lavet noget om. Så man kunne jo, som hvis man skulle gøre noget ekstra ud af det, så skille den ad en gang til, og så lige få rodet lidt i cylinderen, og så se, hvad de kunne ændre. Måske med en federe tænding også, Ja. hvis det var. Ja, altså, ikke for at sige noget, men tændingen er ikke den fedeste tænding at sætte på. Der er ikke så meget avancering på den. Så jeg mindes, da Simon Wilhelmsen, han kørte
på hans runner med Ital-kit på. Og han vandt der noget DM og noget, og det gik da fint. Jeg tror faktisk, var det 22 heste, den havde, eller sådan 21 eller 22? Han Det var ikke, fordi den havde, var han voldsom. havde en af de mest stabile og bedste maskiner, det er der ingen tvivl om. Så, altså den der vil også køre pisse godt på banen. Og den vil komme til at køre bedre, når den får kørt nogle kilometer. Altså, det er stadig en ny rem og alt det der. Det er ikke, nu har vi kørt nogle kilometer her. Vi har også hygget os. Det var den gode. Men det er jo ikke rent hygge det hele. Nej. Hvad med de kort der? Hvad med de kort der? Styr på det. Kapper 2147. Du har glædet. Kenden. Du har så ikke fået alle tallene på. Der står 19,7. Ja, 19,7, det tænker jeg, det er fint. GT 20,19. Smag den, ja. drenge. Taste it. Jeg vil sige, jeg er glad for, at I ikke har skrevet 526 på de der kort. Det havde været urealistisk til at starte med det samme. Ja. Det havde, ud fra det, vi har lavet nu. Jeg synes godt, Kapper, vi kan være tilfreds. Det er Jamen, det har vi da. Det synes jeg. Og så er det jo en pisseflot maskine. Ja, den er faktisk blevet pæn. Og den kører fint, selvom den er 85 grader. Umiddelbart en stabil, holdbar maskine. Også selvom man er lidt hård ved. Inden der går overtræthedssnak i den, siger vi tak for den her gang, GT. Selv tak. Like, kommenter. Stay tuned. Stay tuned. Ses.